Nå, den her video, den skal på YouTube. Og så... Jeg har faktisk en YouTube-account på den her. Jamen, jeg starter, jeg er ligeglad. Come on. Ellers var jeg bare ondt, inden jeg begyndte. Come on! Okay? Men... Det må du heller ikke. Hvor står du hårdere mig? Du står hårdere. Okay. Det var ikke hårdt. Hårdt, ikke? Så det er det der. Dodge! Og det kommer til sidst. Kom. Kig. Nej, ramte ikke. Nu er den ankendt. Hvorfor? Ja, okay, jeg kom lidt på, så jeg kan ramme. Fuck, det er rystet heroppe. Jeg tror, jeg fik et tand. Er du klar? Så jeg giver op. Nej. Kom. Ikke så hårdt. Kom nu. Jo, du kan være så med hovedrystet. Okay. Det var ikke hårdt, det der. Fordi jeg gjorde sådan her. Jeg skal gøre sådan her. Kom nu, klask. Du må ikke gøre så med hovedrystet, okay? Det gør ikke engang ondt på dig. Jeg siger det kun en gang. Nej. Så klask hårdt for helvede. Jeg siger det en gang. Nej. Du ryster. Vi skal ryste. Kom nu, klask, mand. Ikke så hårdt. Jeg rammer ikke ordentligt, jeg ved ikke hvorfor. Jeg rammer da ikke her sådan. Hvad? Film det. Okay, prøv lige at se mit kind. Man kan ikke se det med mig, vel? Kom nu. Den er varm. Lag på. Ikke gør sådan. Du gør en her og dodge. Jeg skal gøre sådan her. Dodge. Klask nu hinanden. Åh! Giver du op? Giver du op? Giver du op? Prøv at se. Jeg vil også gerne. Nej, kan lidt. Jeg er allerede. Jeg vil gerne lege Ja, gør det. Er du sindssyg? Udlændinger. Bare vent, man. Jeg viser, hvordan en game slår. Ja, syg mor. Emil. Du skal ramme ordentligt. Det er godt sådan her. Okay, er du klar? Jeg rammer ordentligt, bare sådan, så det siger klart. Fladhold, mens jeg spyt på den. Er du klar? Fjern din anden hånd, Claudia. Jeg gør det sådan, nej, jeg gør ikke. Jeg slukker den ikke. Nej. Perfekt! Træk din bukser op, Claudia. Claudia. Slår jeg så hårdt, at din bukser falder ned, eller hvad? Må jeg give en lussing hver? Nej, jeg har allerede rundt her. I skal skifte kinden nu. Er den ikke rød? Med vest. Er den ikke rød? Man kan ikke se forskel på det hår. Hallo, I skal skifte kinden nu. I skal skifte kinden nu. Hallo, prøv lige at komme her og tage billeder af det, ikke? Og sige, man kan ikke se forskel. Nej. Giver du ikke op? Der er dine... Giver du op efter de slag? Åh! Hun gav op! Ja, jeg vandt for anden gang i træk, mand! Her med